Velkommen til Zillertal Arena, som sjovt nok ligger i østrigske Zillertal i Tirol. Zillertal Arena består af fire forskellige delområder. Kreml, Königsleutenwald, Gerlos og så det måske allermest kendte blandt vi danskere selv, Amzeller. Zillertal Arena byder på sammenlagt 143 pistekilometer, hvilket gør Zillertal Arena til det største skiområde her i Zillertal. Hele fire pistekilometer større end Meierhofen, som ligger derovre, må det være. Og tro mig, det går de rigtig meget op i her i området, hvem der er størst. Zillertal Arena ligger i mellem 600 og 2500 meters højde, og det betyder jo så, at der er skiløb her i området af enhver kaliber. Er du hyggeskiløber, som er godt tilfreds med en masse blå og enkelte røde pister, så synes jeg, du skal tage en tur til Kreml. Vil du lidt mere, så er det i Königsleuten, du skal spænde skiene på. Selv er det største enkelte område her i Zillertal Arena med rigtig mange super lækre røde pister. Men selv er også ekstremt populær og kan, i hvert fald i højsæsonen, være pænt meget besøgt. Derfor er mit tip til dig her i Zillertal Arena, Gerlos. Du kan, hvis du bare er nogenlunde på ski, tage den fra Zell til Gerlos på ski. Tag en 4-5 lifter fra bunden i Zell. Og så er du i Gerlos i løbet af ret kort tid. Du kan også tage skibussen eller selv køre herop til Gerlos. Regn med cirka en halv times tid i bil. Jeg synes, at Gerlos er det fedeste sted her i Zillertal Arena, fordi det ligger relativt højt mellem 1300 og 2300 meters højde. Og så er der et super godt mix af blå, røde og sorte pister. Perfekt for en gennemsnitlig dansk skiløber. Og så spiser man ret godt på de forskellige hytter og restauranter, der er heroppe i terrænet i Gerlos. Det er også værd at tage med. Her i Gerlos er der også en fin lille funpark og en slalompist, hvor du og de andre kan konkurrere om, hvem der skal give øl senere på dagen. Og apropos øl, så plejer jeg jo sådan, som oftest at bruge ølindekset, når jeg er rundt på de forskellige skisportsteder her i Østrig. Og her i Gerlos, der koster en øl flere steder omkring 4,30 €. Det er set billigere andre steder, men det er også set dyrere andre steder. Og så er der lige vejret. Altså, muss ich mehr sagen. Sonnig und blaue Himmel, total Königs Kaiser Wetter. Og sådan har det været hele dagen. Vejrudsigten for de næste dage siger sådan en blanding mellem solskin og snevejr. Og det betyder jo de perfekte forhold til dig, der skal herned i vinterferien, som jo er lige om lidt.